Nu skal du møde Dennis Poulsen. Han er direktør for Roskilde FC fodboldklubben, ikke? Og de har fået en ørn, og jeg gentager ikke bare en ørn, men en gigantus stor ørn, okay, som maskot for klubben, som åbenbart skal være til stede på stadion, hver gang de spiller. Og ja, er du bange for ørne? Nej. Nej, men det er Dennis. Hvor delen har I anskaffet jer en ørn i FC Roskilde? Det startede jo også lidt som en idé på tegnebrættet. Men da man rent faktisk fandt ud af, at ørne er utrolig velegnet til den her slags, så blev det rent faktisk lige pludselig en realitet. Og nu står vi her med ørnen efter næsten 3 års rejse. Men I kunne også bare have puttet en frisk type ind i ørnekostymet. Det er dig, der har hyret som... hold da op. Se her. Den har simpelthen så stort et vingefang, at den blæser min kort omkuld. Ja. Du må gerne afsted. Sådan. Er det okay, den gør det der? Ja, ja. Den er jo trænet og indkøbt specifikt til det. Og hvor stammer din fascination fra de her kæmpe store, fantastiske fugle, Flemming? Den her fantastiske, store, smukke havørn, som jeg altså har anskaffet her. Ja. Det er helt sikkert. Men kommer den til det, tror du? Det er de længste 6 minutter i Dennis' liv. Ja, han har aldrig nogensinde været så bange. Jeg ved, at vi kan se Dennis igen, fordi man tænker, sidder Dennis ned på en skammel? Nej, det gør Dennis ikke. Dennis, han står op. Og hvis man ser, hvor stor fuglen er, ikke? Mm. Så vil den kunne tage Dennis i begge skuldre, og så vil den bare kunne flyve ham op, og så vil Dennis være ørnens lille ørnebarn resten af sit liv, ikke? Ideen var rigtig god på tegnebrættet, men de skulle måske hellere have valgt hamsteren Hendrik eller et eller andet i stedet for, ikke? Det havde været lidt mere påpasseligt. Ja. Ørne hjemme i cirkushuset? Ej, ikke fugle. Jeg synes, fugle, de skal være frie. Nå. Ja. Sådan er jeg så sød. Du skal huske at gå ind med rødvin til naboen. Det er mere, inden alle dyrene flytter ind. Ja, bare lige sige, skal lige vide, over de næste periode flytter der masser af dyr ind. Jamen, jeg har godt tænkt over det.